af al CO2-udledning i verden kommer fra vareproduktion. 20-30% af CO2-udledningen kommer fra fødevareproduktion. Det har vi som forbrugere et stort ansvar med hensyn til. Og rigtig mange forbrugere ved ikke, hvad de forskellige varer er gode for, og hvad de er dårlige for. Derfor har vi lavet vores bidragmærke, som vil guide forbrugerne til, om det er økonomisk godt for samfundet, om det er klimavenligt, og om det er socialt venligt, altså om arbejdsvilkårene er gode der, hvor det er produceret. I midten af klistermærket er der et billede af vores jordklode. Ud fra den er der 3 bølgeformede streger. Der er 3 kategorier på klistermærket: klima, økonomi og social. Den ting, som varen er god for, vises ved, at stregerne er store fra jorden ud til det punkt. Så er vi på Fakta, og vi er klar til at sætte vores klistermærke på nogle varer. Danske tomater er gode for økonomien, da de ikke skal fragtes til Danmark. Og derfor skal der ikke betales told. Og bare i det hele taget skal der ikke betales for transport. Men til gengæld er de ikke gode for klimaet, da der egentlig ikke er et varmt nok klima i Danmark, til vi kan dyrke tomaterne. Derfor skal de dyrkes indendørs, og bygningerne skal derfor varmes op med energi. Det forurener med en masse CO2, når man dyrker tomaterne. Her kan man tydeligt se på mærket, at det er godt for økonomien at dyrke de danske tomater. De spanske tomater her er derimod noget bedre for klimaet, da de vokser naturligt i Spanien. Gulerødder er gode for klimaet, da de ikke udleder særlig meget CO2 i forhold til de andre grøntsager. Men økonomisk er de ikke så gode, da man ikke kan bruge sprøjtegift, hvis det skal være klimavenligt, og derfor bliver det dyrere at dyrke dem. Hvis man gerne vil købe noget, der er socialt ansvarligt, er det en god idé at købe noget med Fairtrade-mærket. Det kan fx være Fairtrade-kaffe. Her har dyrkerne en acceptabel mindsteløn, og det gør, at de automatisk har bedre arbejdsvilkår. Nogle varer vil selvfølgelig være gode for flere ting. Det kan fx være denne skummemælk fra Arla. Den er nemlig både økonomisk, socialt og klimavenligt produceret. Meningen med vores bidragmærke er, at det skal kunne sidde på alle fødevarer, ligesom andre fødevaremærker.